Goddag og velkommen til og lidt om med her. Jamen det er rigtigt. Jeg har boet og arbejdet i Nordjylland, Himmerland i rigtig mange år. Det er blevet til godt og vel 10 år. Og hvis vi lige starter fra en kandidat, så har blevet det til godt 6 år ude i Storgårde, hvor jeg har arbejdet med smede og kleinsmede. En rigtig god tid. Mandeskønne stunder derude. Så har jeg været 6 år ved Desmi. De gør mig i pumper, og det var meget glad ved. En rigtig god tid oppe i Aalborg der. Så har jeg altså været i militærpolitiet, hvor jeg var på station på Vorup Kaserne i Aalborg. Og for at det skal være liv, så har jeg også været noget patruljekursus ved Jægerkorpset, hvor jeg netop at Rold Skov er en skøn sted at træne, når man er en rask ung mand. Så har jeg selvfølgelig også, skal jeg også lige fortælle min onkel Bernhard, han har en svinproduktion nede ved Terndrup, Bælum, og der har tit man noget besøg. Så det var altid med jak, og så markvandring. Og så var Else jo altid klar med kaffe og kage bagefter det jo. Så det var lige lidt om med her, og der skal jeg selvfølgelig også lige tilføje, at jeg har været på et teaterskole i Madrid, og så har jeg lavet reklamefilm i Spanien og her i Tyskland, og hvor jeg også læser op af H.C. Andersen og mine egne digte. Jeg bor her i Lübeck, som I kan se her videoen optaget, og hernede bagved har vi så Wagenitzfloden. Det var det. Tak for det.